Det er Nina på touch. Så der er lidt smadret. Eller hvis den går i stykker, så bliver Fong sur. Må jeg lige se? Op, sig det altså. Ja, der kom så en lille bule. Må jeg lige prøve en gang? Ej, lad mig se. Lad mig se. Ciao. Ja, og det er det. Og det er det, den kan holde til at se. Oh my god. Det er jo lige meget. Det er jo lige meget. Prøv at glide den over til mig. Ja, altså. Jeg synes ikke, den er ødelagt. Altså. Okay. På kasten herover. Stille og roligt. Prøv lige at holde den. Jeg lover ikke at smadre. Oh my god. Oh my god. Man kan rive skærmen ud, Gilbert. Ej, lad være med det. Det er ikke sjovt. Ikke mere. Ikke mere. Fordi jeg vil prøve. What the fuck? Og jeg har på set den nye iPhone 6, der kommer ud her til... Ja, Til sommer. her, det er lige præcis. Den kan det hele. Den kan bøje, den kan lave mad, den kan... Ja. Den holder i hvert fald til en flyvetur, som man kan sige sådan. Nå. Lad mig lige se, Gilbert. Fuck. Oh my god. Ja. Oh my god, man. What the fuck? Ja. Det er glasset. Og jeg prøver en gang. Den tror jeg lige, vi skal hjem og samle. Jeg glemte lige noget mere. Jeg er her. Vi prøver lige en gang mere. Ja. What the fuck? Oh my god. Gilbert, prøv lige at holde kameraet. Ja, det er glas. Må du se? Det er glas, vi kan kigge igennem. Prøv at se her. Ja, så skal du også. Er du klar til sidste tur? Ja. Kameraet smadret. Kameraet virker. Kameraet smadret. Nå, så finder vi lige op på togskinner. Jeg tror lige, jeg fik den i hovedet. Ja, må jeg så lige se det der Apple-mærke der bag? Det er ikke så godt. Vi ses, YouTube! Ja, det er lidt...